Hej Jacob. Nå, sådan. Jeg er ikke så tryg ved at give hånd til nogen, der er så dårlig til matematik som dig. Nej. Jeg sidder med den her aflevering her. Og, Jamen, altså, jeg kæmpede virkelig meget med den. Og altså, så... Okay, men det er jo afskyeligt simpelthen. Det er det ringeste, jeg nogensinde har fået afleveret for nogen. Jeg har virkelig brugt lang tid på at ligesom for endelig få den kunne lave til tiden og sådan. Jamen, altså, det er rent bås, det du skriver her. Altså, det er som om, at altså, selv forklaringen giver mening. Det er som om, du har fået en eller anden udlænding, der er rigtig dårlig til matematik til at lave det, og så har du oversat det via Google Translate. Ja. Altså, det er simpelthen, det er virkelig dårligt. Jeg begyndte rent faktisk at græde, da jeg rettede den. Ja. Ja. Det gjorde jeg, Jacob. Og jeg begyndte at sige lykkepiller også. Ja. Det er på grund af dig. Det synes jeg virkelig skal tænke på. Jamen, jeg er meget ked af det. Ja. Jeg tror da også snart selv, at jeg skal til at tage nogle lykkepiller, fordi det... Ja, jamen, jeg tror ikke, der er noget, der glæder dig. Nej. Desværre. For jeg har virkelig, altså jeg har bare givet den alt, hvad jeg kunne. Jamen, det er bare, altså elevrådets arbejde, det kan du måske finde ud af. Ja. Altså, man kan sige, det er ikke stærkt til det. Det tror jeg bare, vi må indse. Nå, ja. Jamen, tak fordi du kom. Ja, jamen, ja. Selv tak, eller? Ja. Ja, det. Er det studiefilm? Ja, fordi min lærer han har bare sagt alt muligt til mig, og han siger, at jeg kan finde ud af noget. Ja, men kan I hjælpe mig med det? Kan I godt? Ja, okay. Men vi ses. Hej. Men vi bliver selvfølgelig nødt til at tage højde for, at vi skal regne relativistisk, når vi skal udregne den kinetiske energi i forbindelse med elektrondiffraktion. Undskyld, 2 sekunder. Hallo? Hallo? Jakob, siger du. Elevrådsformanden. Jacob, we don't know who you are, but we will find you, and we will teach you. Ja, ses i det gule område. Det her er et job for Studiecafé. Jeg er der på Studiecaféen. Yes! Kan I hjælpe mig med min SAP om talteori? Yes! Så gør det! Så. Her er min SAP om talteori. Så kan du se, hvad jeg kan. Hold da op, Jacob. Det er fandme flot, det her. Ej, jeg er imponeret. Hvordan har du lært det?